Jeg hedder Sama Foot. Jeg har været i relationer med psykisk vold. Psykisk vold, det er en usund relation, som er meget systematisk, og hvor at det samme mønster, det gentager sig hele tiden. Jeg oplevede meget sådan det psykiske vold med meget kontrol og jalousi og så voldsomme eksplosioner. Jeg kunne ikke bare sådan være, som jeg havde lyst til, fordi at jeg skulle hele tiden tænke over, hvornår jeg triggede et eller andet. Hvornår at det kunne tænde af. Hvis jeg triggede noget, så ville det jo eskalere en eller anden voldsom episode, skænderi, råb og skrige, blive svinet lidt til. Altså sådan nogle der, altså meget voldsomme skænderier. Og det var ligesom det, man prøvede at undgå ved sådan at træde rigtigt hele tiden. Og det synes jeg faktisk, det var det værste ved at være i sådan nogle relationer. Det er den der anspændte fase, der er, hvor at man bare går rundt og venter på, at eksplosionen kommer. Det, der har hjulpet mig allermest, det er at snakke rigtig meget om det. Og det har været totalt angstprovokerende. Virkelig grænseoverskridende. Jeg har også snakket med en psykolog, hvor hun også sådan skisserede lidt for mig, hvad det her psykisk vold er. For jeg vidste godt, at jeg ikke havde det godt. Jeg vidste bare ikke helt, hvorfor. Og jeg vidste ikke helt, hvad jeg skulle gøre ved det. Og jo flere ting, jeg fortalte, altså jo mindre farligt blev det i mit eget hoved. Men også jo mere forkert kunne jeg se, hvor mange ting havde været. Altså fordi det var jo blevet lidt normalt for mig. Jeg synes, det var normalt. Jeg arbejder stadig rigtig meget med mig selv. Og det tager tid. Men jeg synes sgu, at det går lidt bedre. Altså, jeg er også lidt bange for at sige det. Jeg har nogle rigtig gode relationer omkring mig lige nu, der giver mig en masse god energi. Og så tror jeg bare virkelig, at jeg har lært, hvad jeg skal holde mig fra. Hvis man er i tvivl om man er i en relation, hvor der er psykisk vold, eller man selv godt kan se, at man måske gør det mod nogle andre, så snak med nogen om det. Altså, snak med nogle professionelle. De dømmer ikke en. Man kan snakke åben. Man kan blive klogere på sig selv. Man har ikke noget tab på det. Man kan kun vinde på det jo.